Det er så hovedbygningen, der er fra 1910, så den er 101 år gammel. Og vil jeg så gå ind og se, hvad der er ude på. Jeg kan lige tage udsigten herfra. Så en lille stykke vej derovre. Så entréen, stille og roligt. Et lille krog toilet. Relativt stor køkken her. Ikke så højt til loftet. Huset er jo gammelt, så der bliver sparet på varmen fra ovnen over. Så går vi ind i en af stuerne. Og videre ud i pejsestuen. Der er pejsen. Så er der lidt en spøjs farve her. Det er så ude i et vådrum her, eller hvad hedder det, badområde med pool. Så er der en sauna herude og bad. Okay, og toilet. Lille sauna, plads til 4, max 4 venner. Så er der en dør ud bag til her. Det er sgu ikke hvor vigtigt der. Det er jo nok ikke vigtigt. Går vi op her. Og der er et ret nyt badeværelse. Så er der åbent ud til et rum her. Der er sådan et påklædningsrum fra tidligere. Der ligner et soveværelse. Master bedroom. Så er der et rum, og så er der et rum mere værelse med mulighed for at dele begge rum op, så man kan gå ned på sin trap. Så er der også et mindre rum her, eller mindre, det er måske, ja, hvad skal vi sige, 3x4. Det er så bare et elrum med, ja, der er noget tøj. Og andet badeværelse med karbad og brus. Så går vi ned ad trappen og den ende af huset. Der så går ned til køkkenet igen. Toilet ved køkkenet.
og køkken, alrum, og det er jo så ud til gården.